Lene Christensen fra Glen Foy, start nummer 7. Lene Christensen har spillet sig til Kær og gælder sig start nummer 8. Martin Forsen. Hakke Skyt slutter med jer. Og Hakke Skyt 47,1. Har du set, at han falder op? Han har løgnet på samme. Skal vi vises til nogen? Det har opvejet en dårlig tid til fremtiden, så kører der noget.